Leder du efter en god tømrer i Kolding? Så gå ind på tømrer.infokolding.dk. Der kan du downloade en gratis guide, der fortæller dig, hvordan du undgår dyre fejl, når du vælger en tømrer. Den fortæller dig, hvordan du finder en god tømrer. Hvordan du sikrer dig, at han kan håndtere opgaven. Hvordan du forbereder dig på at hyre en tømrer. Hvad du skal være opmærksom på ved en tømrer. Og hvordan du sikrer dig, at opgaven bliver udført korrekt. Gå ind på tømrer.infokolding.dk og hent vores guide. Den er helt gratis.